Hej, kendt for bekendt. Hvad sker der? Det er flere højtalerenheder, og så den her følsomhed her. Så lad os tage et eksempel. Vi har en højtalerenhed her, og lad os sige, at den er på 92 dB følsomhed. Hvis vi så tager en mere højtaler og stiller ved siden af, nu kommer de her godt nok til at være efter hinanden, det er sådan lidt åndssvagt, men forestil jer, at de sidder på samme frontplade, minus der, så parallelt kobler vi dem over her, så vi har to enheder på. Hvis de vel at mærke er ens, så vil vi hæve niveauet med det dobbelte. Det dobbelte lydtryk. Det er ikke det, du hører som det dobbelte. Det er faktisk kun lige en anelse højere, at man hører det her. Og det er plus 3 dB. Det vil sige alt i alt 95 dB nu ved nummer 2. Så det er jo ret fedt, at vi simpelthen kan hæve følsomheden på en højtaler ved at koble flere sammen på den her måde. Og det vil faktisk også ske, hvis det er bare I koblet den i serie. Serie vil være, hvis det var at... Sådan der. Hvis man tog plus og minus, og så træk den tilbage på minus, så de sidder i en kæde. Det er en serieforbindelse. Der er i nøjagtigt det samme forhold en løft på 3 dB. Hvis vi kobler en mere enhed på, så bliver det sådan lidt mere sådan... Ja, måske ikke helt så gennemskueligt. På grund af, at lydtrykket er logaritmisk, den måde, det stiger i, så vil det faktisk kun stige med 1,7 her. 1,7 dB oven i hatten. Oven i, hvad vi allerede har. Så vil vi ryge på 96,7 dB. Forskellige tre enheder er typisk noget skidt. Altså, du ender ikke på en rigtig god følsomhed. Undskyld, impedans med tre enheder. Så jeg ser altid enten 2 eller 4 eller 8. Så der er noget, der hedder Bessel alignment med 6, men det er også lidt noget sjovt noget. Synes jeg. Okay, så plus, minus, minus. Lad os lige tage den her. Så den tredje giver så, undskyld, den fjerde enhed her, den giver 1,3 dB oven i hatten. Så nu er vi på 98 dB. Så hvad der selvfølgelig er humlen her, ikke? Det er, at vi havde 95 dB med to enheder, og nu har vi fordoblet membranarealet. Det giver 3 dB. En fordobling af 3 dB. 98 dB's følsomhed. Bum. Så det er det, du vil få, hvis du tog 4 92 dB's følsomhed, basenheder, fuldtoner, diskanter, og så der er ens, og koblede dem alle sammen sammen. Det der vil være en god måde at koble alle de her enheder sammen på, og så få de 98 dB, og så bevare den oprindelige impedans, og sige, den her der var på 8 ohm, hvis du så vil have en total belastning på 8 ohm. Det hører så godt nok lidt en anden video. Vi har faktisk en video lige netop på det her, men lad mig nu lige tage det en gang. For der vil du simpelthen tage og bare parallelforbinde ved at lægge plussen over direkte fra den anden plus serieforbindelse og fra minusen over til minusen på den serieforbindelse. Så du har to serieforbindelser, der er parallelle sammen. Der er en anden video om det, der er lidt bedre forklaret. Det her er noget, der virker med ens enheder. Det kan være, at det fungerer med
enheder af forskellige fabrikater, men det er langt fra sikkert. Og det skyldes, at der er noget, der hedder et faseforhold. Så i belastningen af selve enheden, den er ikke lige, den går ikke bare i 8 ohm eller 4 ohm derudaf. Den har et forløb, der ligesom går i sådan en bue. Og den belastning, den modstand, kommer så af spolepåvirkningen her inde i enheden. Den har en belastning, der kaldes induktans. Og det gør, at der er en forskel imellem strøm og spænding, der bliver drejet. Og det giver den her faseforskel. Det er en tidsmæssig forskel. Og hvad der sker, det er, lad os sige, at vi har en lydkurve herude af. Hvis du har et fasedrej på 90 grader, så ligger den 90, altså så ligger den forskudt. Det vil sige, at de kommer ikke til at styrke hinanden helt på samme måde. Faktisk kan du komme helt ud i, at på enkelte tidspunkter vil de stå i modfase med hinanden og faktisk udligne hinanden. Men det sker sådan gradvist derudaf, og derfor vil du få et sjovt lydbillede, hvis det er, at du bruger forskellige enheder i sådan en kobling her. Så derfor så anbefaler jeg virkelig altid ens højtalerenheder, hvis det er, at de skal spille i samme frekvensområde. Følsomhed, 92 dB, dobbelte membraner i alt, 95 dB, det dobbelte af dit 2 vil være 4 jo, 3 dB igen. Kendt for bekendt, kan I have det godt, hej hej.